Så. Og Silas, han står helt alene, og Freja og mor kommer der. Uden hænder. Hey. Der kommer Silas. Op. Skal Freja snart op på skiskole? Så er jeg super. Silas! Drej lidt herover, drej lidt herover. Sup. Godt. Overfældt. Får vi lige de sidste krampetrækninger her. Hop! Oj! Ja. Så er det slut. Det er slut, ja. Har det været sjovt, Silas? Ja. Hvad siger du? Vi skal hjem. Ja, vi skal hjem nu. Nu skal næste gang gøre det klar, Så hvad? så vi kan stå på ski. Ja. Ja, de gør det klar, så man kan stå på ski. Men vi skal jo helt hjem til Danmark nu. Så det bliver en anden gang, vi kommer herhen og står på ski, ikke også? Mm. Har det været sjovt? Er du blevet god?